Hej sammen, velkommen til video. I dag skal vi spise, hvad hedder det? Mugost. Jamen, sådan noget mugost. Det er sådan noget ost. Yes. Og så har vi Magnus og Søren med i dag. Så bum lige her. Bum lige. For det lugter bare ost. Noget klam ost. Vi lugter lige til den alle sammen før. Det er også, hvad det er. Er det ikke? Nej. Det er det hele det. Det lugter lort. For det er salaten, det er salaten. Og jeg kan lugte det herfra. Tag lige et stykke, tag lige et stykke. Man sammen tag et stykke. Ja. Vi åbner lige med det samme. Fuck, det lugter af fisk. Jeg kan større stykke, det kan man ikke smage. Større end det her. Jo, man kan. Større end det her, Kalle. Nej, det er godt med det. Giv mig noget mere. Åh, er I klar på det? Nej. 3, 2, 1. Det er ikke meget, Magnus. Det stimer i munden. Fuck, hvor er det nogle fiser? Det smager lort. Slug det. Fy for satan. Jeg kan stadig smage det. Så stemt jeg faktisk ikke Jeg engang skal lige spise min donut. Nej, det er ikke det. Det er noget rigtig gode. donut. Jeg kommer ned fra Spar af. Det er rigtig gode. Fy for satan. Øj, for... Ad! Synes jeg starter med smager det jo sådan... Og det var ikke de værste, vi har prøvet. Fucking klamt. Magnus synes, det smager okay fra starten af. Magnus, spis noget mere, Magnus. Prøv at tage noget mere. Prøv bare at tage ret. Du får 20 kroner, hvis du spiser det hele en gang, uden at spille ud. Så det er bare at tage ret. Magnus, du får 20 kroner, hvis du spiser det hele uden at slutte. Ej, det gør jeg ikke. Nej, uden at slutte. Uden at slutte. Nej, sådan. Jo, se, du spark skal dig helt ind på og dig så, og blive ved med at tykke på. Ej, det skal jeg Du ikke. må godt spille ud bagefter. Det skal jeg ikke. Du kan godt sende 20 kroner. 20 kroner? Det er sgu alle de donuts. Giv mig. Og det er det hele, Magnus. Ja, det er hele, og du ved at tykke til slutte. Det er klamt, det der. Du gør for 20 kroner. Fuck, det er klamt, det der. Og det sidste. Du finder ikke, du skal slutte. Man kan sgu da ikke sluge det der. Nå. Vi var op af det sådan nogle klærgutter. Tak for den her video, eller tak for den her gang. Husk at like, subscribe. Hvad laver du? Og skriv klokken til. Hvor den smager ost? Jeg drikker de måske kun i. Ja, peace.